meget mere trygt den der vej, end der er den der vej. Ja. Så det vil jeg sige, det vil i hvert fald være noget af det, som jeg synes, at det vil man være nødt til, for ellers så var det nærmest kun, ja, der er lige den her, og hvis så den der, men de her, de er for spinkle til, at man rigtig ville kunne kunne holde på det, ja, kan man sige. Og så, for at man får en rigtig behagelig sædeoplevelse også, så er det også en rigtig god idé, at sædet her, det ikke er vandret, men at det er skrående sådan der, sådan at man, når man sætter sig, hvis den er helt fuldstændig vandret, så kan man godt næsten føle, som om, at man er ved at ryge af, men hvis man tilter lidt bagover, så føles det ligesom om, at så sidder man, og man bliver trykket tilbage mod ryglænen også. Så det er også sådan en lille ting, men det kunne man jo det ret nemt det løse, for eksempel hvis man bare lige tog 2 centimeter af der, så vil den lige komme der længere ned der, og så vil man få sådan en mere fornuftig sædeoplevelse, kan man sige. Men det er en fin højde, og også en fin bredde. Yes. Vi har også en hel masse spørgsmål. Så bare kort sagt, hvordan vil du opsummere nogle ændringer, du vil gerne have i det her stol? Ja, altså jeg vil helt klart gøre den mere stiv her for, mellem for- og bagbenene. Det er helt, det vil være helt utrolig vigtigt. Og så dimensionerne er sådan set fine nok på ben og på sprosserne. Men her tror jeg nok, at jeg vil tage den her sidesprosser, og så vil jeg tappe den ind. Det dyvler måske ikke være helt nok. Og en tapsamling, det er jo bare, hvad kan man sige, nu har jeg godt nok ikke lige en, der kan vise jer. Det er jo ligesom en stor, bred dyvle, som går ind i benene der. Nå, ja, okay. Ja. Det går ind, tror jeg. Ja. Så jeg vil sige flere tapsamlinger, og så det kan man fint dyvle det her for eksempel. Men selve konstruktionen der er noget, som skal bære, og det som skal modtage tryk, der skal man have tapsamlinger. Ja. Og det er så i forhold til sædeoplevelsen, lige til sædet i bare lige 10 grader bagud eller sådan noget. Okay. For forbedre ergonomien. Ja, lige nok det. Okay. Så lad os sige for eksempel, at du vil gerne lave sådan en slags stol. Vil du sige, at det er nemt at lave det, og kræver det sådan lang tid eller bare kort tid? Det kommer meget an på, altså, fordi hvis det nu var sådan et sted som mit, som ikke er en produktionsvirksomhed, så vil det tage lang tid. Så vil jeg bruge et par dage på at bygge sådan en her. Men var det nu et rigtigt møbelsnedkeri, kæmpestor virksomhed, og de havde maskinerne sat op, og de bare var alle sammen tunet til lave den del, lave den del, og du har folk til at stå på stationer til at bare samle dagen lang, så kan man producere rigtig mange af dem til en helt anden pris. Så det der gør den her dyr, det er jo, at dels er der mange samlinger, men der er det også, at det er egetræ også. Det er også en relativt dyr træsort i forhold til så mange andre træsorter. Den er også smuk. Det kan man ikke komme udenom, men det er så derfor så er det rigtig svært for mig at sige noget om, hvad koster det, fordi altså, jeg ved, hvis jeg skulle lave sådan en her, den ville koste tættere på 17-18.000 kroner, bare for en stol, og hvis det er tænkt som et cafémøbel, så vil det være meget eksklusivt sted, så vil bruge så mange penge på det i hvert fald. Ja, så hvis jeg vil sige, kan den stables og sådan noget? Har I tænkt det? Det var faktisk tanken. Problemet var så, at under produktionen fandt vi ud af, at der var mange ting, der ikke virkede praktisk, så vi er nødt til at ændre det. Målen af det hele. Ja, fordi ellers så kunne man jo sige, hvis det var specifikt til en café, så ville det så vil jeg næsten sige, så skal den kunne på stables. Ja, udendørsstol. Ja, lige nøjagtigt, Vil du sige, at det her stoldesign kan være passende til at blive masseproduceret? Eller er der nogle dele, som er unødvendigt kompliceret? Nej, altså man kunne fint masseproducere sådan en stol her. Det ville man kunne lave på et hvilket som helst snedkeri, fordi det er
meget rette vinkler, og det er regulære træstykker og sådan noget. Det er meget værre, hvis det er sådan nogle meget specielt formede dele, ikke også? Så begynder det at blive lidt mere krævende, ikke også? Men det man alt kan lade sig gøre, kan man sige. Og den her samling her, tror jeg også, at det vil man også sige, at den skulle simpelthen være stærkere også. Altså sammenhæng mellem sæde og ryg, fordi der er jo sådan et vækststangsprincip, siger man, hvor man siger, at jo længere den der er, og jo mere tryk man lægger heroppe, altså det giver sindssygt meget kraft, altså man kalder det kraft gange arm, tror jeg man siger. Så det er mængden af tryk gange længden på ryggen, og det når man læner sig bagud, så er det måske 100 kilos tryk, der er på den der samling helt herude, og så og man kan også mærke, at den giver sig. Så jeg vil ikke være stærk nok, og jeg tror også, at skulle man lave det i virkeligheden, så kunne det godt være, at man skulle lave med den her del og på den her del ud i noget stål, eller noget aluminium eller et eller andet, så man stadigvæk får de her fine træribber og alt det her, men at du får en noget stærkere konstruktion imellem sæde og ryg. Ja. Og det kan man kan male det, så det ligner træ. Så det vil ikke være noget problem, man kunne sagtens få det samme udtryk. Men det vil nok være lidt for risky, det der. Ja. Så du vil bare mene, at det hele kunne bare automatiseres? Hele den her proces? Kunne man sagtens, ja. Okay. Så lad os sige for eksempel, du vil gerne lave et stykke stol. Hvor lang tid vil det tage det? Og jeg tror, det vil tage mig i hvert fald nok 2-3 dage. Og så vil der være materialer for, altså når det er egetræ, der er måske for 1.500-2.000 kroner materialer. Og min arbejdsløn, det er de der 4.500 om dagen eller sådan noget. Ja. Okay. Så i hvert fald en 15-17.000 plus moms, tror jeg. Ja, en rough estimate. Okay. Så lad os sige for eksempel, at de vil gerne have dig til at producere flere stole, for eksempel 10 eller 20 stykker eller sådan noget. Så kan man godt så vil prisen gå højere op? Nej, længere ned. Altså. Længere ned? Ja, altså jo flere man laver, jo billigere kan man lave det. Fordi hvis jeg for eksempel så saver op, så er det meget hurtigere ved det save en masse ben op, en masse armlæn op. Og det er noget, jeg skal bore, jamen, så kan jeg bore dem lige efter hinanden. Bore. På den måde, så bringer man tiden på den enkelte stol ned, hvis man dividerer det ned og betaler, hvad har lang tid at tage en stol, så kan man gøre det meget mere effektivt. Okay. Så hvis for eksempel sådan en restaurant kommer over til dig med den her design, og så ønsker de, så du gerne vil lave sådan 20-30 stykker, hvad vil sådan prisen omkring det, hvis så være? Jeg ved det altid ikke, fordi jeg har aldrig nogensinde gjort det, men det skulle ikke undre mig, at man kunne i hvert fald godt 10% ned den samlede. Så prisen for, at du nævnte for en, så var det der 1.700? Eller 17.000 eller sådan noget. Så 17.000 så vil man måske kunne spare 1.700 per stol. Eller sådan noget. Okay. Så det er ikke voldsomt meget, men det er i hvert fald... så får man i hvert fald mange stole ud af det også. Ja, det er det. Altså, så. Jeg kan lige snakke om den her. Vi har også snakket om selve prisen og sådan til videre på samme tid nu. Så vi var enige, at det skulle koste, hvis vi skal lave en stol, så var det 15.000 til 17.000 i hvert fald. Og så hvis vi laver flere, så vil prisen gå ned. 15 eller 14-15.000. Men det er sådan, det rykker ikke super meget, men det gør det noget nemmere. Og så med angående de her samlinger, ligesom de fleste nu, det var dem, vi har dyrket. Du nævnte det der, jeg tror det er Espresso. Tapsamling. Tapsamling, det er noget forkert. Tapsamlinger. Men lad os sige, den her samling, vi har lavet herover og sådan den måde, den også skærer ud på, vi havde sådan en diagonal linje og så ret. Er det sådan noget, eller kunne det bare have skæret sådan direkte i svig? Nej, altså det bedste havde, det stærkeste, det havde været sådan en fingersamling, hvor hvad hedder det, at de ligesom... Når jeg kan lade hinanden. Ja, lige nok. Så kunne man også godt have nøjes med en, og det var sådan en der. Det er også rimelig stærkt. Men den her samling vil jeg sige, den er pæn, men den er ikke stærk. Fordi den her retning her,
der er det ikke nok med en dyvel eller en skrue eller sådan noget. Men det er fordi, der blive træt. Vi har også tænkt os, vi kørte en dyvel igennem her, og det var heller ikke stærkt nok. Der var lidt også en mellemrum her, så vi med at køre sådan også en skrue igennem. Ja, lige nok, ja. Og det går ved det samme ved den her. Men generelt, så skal man undgå at bruge skruer i det træmøbler. Vi ønskede heller ikke at gøre det, men det var lidt nødt til det. Ja, det er det. Fordi skruer, det holder det sammen, så det ikke falder sammen. Men det holder ikke det lange løb. Det gør det ikke. Der er også mange, som reparerer stole med skruer, så kommer de til, at nu er den løs igen. Og så piller skruerne ud, fordi det eneste, som hjælper, det er ordentlig lim, og det er nogle ordentlige kontaktflader, for at limningen den bliver super stærk. Men så er den til gengæld også rigtig, rigtig god. Så man skal lige undersøge, hvad for nogle sådan traditionelle træsamlinger, fordi de er alle sammen gode. Det er bare et spørgsmål, om man lige vælge en, som man også synes er pænt. Fordi det er klart, det er jo lækkert at have en eller anden fed samling her også. Ja. Men det skal i hvert fald bare være rigtig stærk. Og det tror jeg ikke, den er der. Okay. Det er slukket. Nogle flere relevante spørgsmål. Hvem er du kommet igennem? Masseproduktion, ændringer. Jeg tror ikke, det er den altså. Ja, jeg tror, vi tog den alle sammen. Så kan vi komme med alle de spørgsmål. Jeg tror, vi har også svaret i samtidig. Alle spørgsmålene også. Men jeg synes, det er rigtig pænt stole. Jeg ved jo også, at stole er jo svære. Det er svært at tegne pæne stole. Så er der noget med det konstruktive. Man skal sige, jamen, hvad skal det kunne klare? Ikke? Også, der ser jeg mange stole. Jeg ser nogle, som er super velkonstruerede, som jeg kan se, at de er brugt hver dag i 60 år eller 70 år. Og så ser jeg nogle gange nogle nye stole, altså helt nyt design, ikke også, som ikke holder 3 år, og så er de her nye, fordi de er dårligt konstrueret. Så hvis I får styr på det konstruktionerne, fordi jeg ved, at man kan sagtens lave en stol, som det, når man ser på den, ligner den her rigtig, rigtig meget, men som er 10 gange stærkere. Så det vil helt sikkert være min overordnede dom, det er, at det er pænt, men det er rent tekniske omkring samlingerne. Så, så teknikkermetoderne. Ja, det er det. Og det kan man få ret. Der findes masser af bøger. Jeg har sådan, det er bare sådan ganske almindelig sløjthåndbog. Og for dengang man havde sløjt i skolen, men det er bare samlinger. Ja. Og man kan se, jamen, hvad er det, der fungerer. Men den er bare god, fordi... Bare generelt viden. Ja, lige nok, ja. Altså, der er jo de her sinker, ikke også? Hvis det er kassemøbler og sådan noget. Dem kender jeg set godt, eller dovetails, som man også vil kalde det på engelsk i dag. Slissamlinger og tapsamlinger, og kan man også se, hvis man ser det ovenfra fra et ben for eksempel, hvordan at det tapperne går ind, og det mødes med hinanden, og så der er sådan nogle generelle tommelfingerregler for, til det der, det vil være for lidt, ikke også? Tapperne skal helt der, hvis man ser sådan et ben fra oven, ikke også? Sådan en samling der, ikke også? Så det er bare rigtig fint at få lange tapper. Ja. Og de skal gå 2/3 ind, og tappen skal være 1/3 så tyk som benet og så videre. Så der er bare sådan nogle, det er helt elementært. Bare, det vil være godt at læse op på sådan noget, når man tegner det, fordi så kommer man ud over alle de der børnesygdomme. Men er rigtig fin. Det var også vores eksamensforløb, hvor vi har sådan forskellige cases. Som det er sådan, en af dem var jo så selvfølgelig caféstolen. Ja. Den anden var så et sengemøbel. Ja. Vi tænkte caféstol i starten, fordi vi tænkte måske ville det være lettere at lave. Ja. Det tror jeg ikke. Nej, overhovedet ikke. Vi fandt ud af, at man skulle også overveje noget med sådan tryk, og vi skulle også sådan vektorberegninger. Altså hvis det faktisk kunne holde det hele. Ja. Plus at det skal jo igennem alle mulige sindssyge
godkendelser for at kan blive masseproduceret, og så bliver det sat ind i en eller anden maskine, der bare står og river i 1000 gange, og så kan den holde til det? Nej, så er den tilbage igen. Selv når vi skulle dyle de her dele sammen, så tog det allerede rigtig lang tid. Længere tid forventet. Ja, men det er en helt vild stor opgave at bygge sådan en. Vi starter også med at lave sådan en miniatyrmission for at se, om noget giver mening. Så ændrer vi videre på det igen efter det. Ja, lige nøjagtigt. Ja, men det er meget, altså det er rigtig meget noget med, har man de rigtige maskiner til at det sætte op sådan, at man bare kan bruge alle pindene på en gang, ikke også? Ja. Og hele tiden tænke, hvordan kan man gøre det mest effektivt. Ja, lige nok, ja. Så, men når man så har regnet det ud, jamen, det er virkelig det, der gør en stor forskel på. Ja, 100%. Bliver det hurtigt, eller bliver det langsomt og dyrt, ikke også? Så. Og det er jo det, de der store snedkerier, de er jo vildt gode til, ikke også? Fordi de har bare masser af dem, og store maskiner, ikke også? De kan bare, de laver 100 gange, ikke også? Hvor jeg vil være nødt til at lave en gang, ikke også? Eller 2 gange. Men du kan også sige, at det har sin charme,